Velkommen til Total Body Zone. Her hos Total Body Zone tilbyder vi en bred vifte af alternative og naturlige behandlinger for hele kroppen. Det jeg har valgt at fokusere på her er mine slankebehandlinger, fordi jeg har specialiseret mig inden for fedtbehandlinger, detoxbehandlinger og vægttab. Alle vores slankebehandlinger er naturlige, det vil sige, det er behandling uden kirurgi. Fedtfrysning er en af vores fedtbehandlinger, hvor vi ved hjælp af kulde fryser dine fedtceller ihjel. På en behandling fjerner vi 20-30% fedt. Med 2 behandlinger er vi helt oppe på 40-60% fedt. Så hvis du er træt af uønskede fedtdepoter på mave, baller, lår eller dine dansehåndtag, så er fedtfrysning et naturligt valg. Her fryser vi dine fedtceller væk, helt naturligt, uden kirurgi. Jeg har udviklet Danmarks bedste slankerap. En slankerap efter Østens principper, hvor jeg anvender zoneterapi, organmassage og akupunktur. En detoxbehandling fjerner affaldsstoffer og væske, som har sat sig i depot i din krop, afgifter kroppen og sætter din krop i bedre balance. På en behandling kan du reducere fra 8 til 25 cm på hele kroppen. Vores detoxbehandling er for dig, som føler, at kroppen ikke arbejder optimalt, og for dig, som ønsker at få vægttab med succes. Inden opstart kræver det en forundersøgelse, så bestil tid til en konsultation, hvor vi sammen finder den rigtige slankebehandling for dig.